Fedtbjerg. Olga vil lige snakke med Fiona Forhud. Goddag med dig. Du kan lige så godt glemme det, du. Du får aldrig din takeaway-makker igen. Ved du hvad, Clement? Du får heller aldrig de penge tilbage fra den pizza. Ved du hvad? Du kan rende og hoppe med de penge. Jeg har allerede stjålet den. Alle. Hold kæft, nonsbolle. Nå, lige møg. Jeg har så mange venner i forvejen. Smag sådan, Olga. Ej, føj for den læge fiskeklunk. Det skulle da alt for varmt til at tage piknik. Er nu være med at skæve dig og hoppe ind i bilen, din sovsebold. I har husket det jordbærkage, ikke? Jo, selvfølgelig. Men hop nu ind i bil. Ja, så slap dog af din flæskefyldte cigøjner. Jeg kører nu. Så, gå hen og dæk op. Jeg er pissehammerende sulten. Hvorfor fanden i helvede er det Oltins smag, der skal bage det tungest? Ja, det er jo nok fordi, det er dig, der har mest brug for at tage dig. Dit kolesterolstal er ved at være lige så højt som dit telefonnummer. Du burde måske også lige løbe en tur nu, hvor du er i gang. Og I fandme ikke må I bag jer selv. I ligner fandme også nogen, der lige er kommet.